Det er vores første dag her, så jeg vil bare lige høre lidt om, hvordan det hele foregår. Velkommen. Selvfølgelig. Det er helt naturligt at have spørgsmål den første dag. Tak. Vi er begge lidt spændte, og jeg vil gerne være sikker på, at han får en god start. Det forstår jeg godt. Vi prøver altid at gøre den første dag så rolig og tryg som muligt. Det er jeg glad for at høre. Hvordan plejer I normalt at starte med nye børn? Først viser vi barnet og forældrene rundt, så barnet kan se garderoben, legeområderne og de voksne, der er her i dag. Okay, det lyder rigtig fint. Er det en god idé, at jeg bliver her lidt i starten? Ja, meget gerne. Det hjælper ofte barnet, at en forælder er med den første tid. Hvor længe plejer det at være passende? Det afhænger lidt af barnet, men ofte mellem 20 minutter og en halv time. Han er normalt lidt forsigtig i nye omgivelser. Især når der er mange mennesker. Det er helt normalt. Vi tager det i hans tempo og presser ham ikke til noget. Det lyder godt. Han har brug for lidt tid, før han føler sig tryg. Det respekterer vi. Nogle børn går hurtigt i gang, og andre har brug for mere tid til at observere først. Ja, det tror jeg passer meget godt på ham. Er der noget særligt, vi skal være opmærksomme på i dag? Ja, han bliver nogle gange lidt stille, når han er usikker, og så holder han sig tæt til mig. Det er godt at vide. Så sørger vi for at møde ham stille og roligt. Tak. Han kan også være lidt tilbageholdende med at tale med voksne, han ikke kender. Det er helt i orden. Han behøver ikke sige eller gøre noget bestemt i dag. Det er jeg glad for. Jeg vil helst ikke presse ham for meget den første dag. Det skal du heller ikke. Det vigtigste er, at han får en god og rolig oplevelse. Har I nogle aktiviteter, som er gode for nye børn? Ja, vi starter ofte med noget roligt. For eksempel bøger, klodser eller tegning. Det passer godt. Han kan rigtig godt lide bøger og at tegne. Perfekt. Så kan vi begynde med noget, han allerede føler sig tryg ved. Skal jeg sige farvel tydeligt, når jeg går? Eller er det bedre at gå stille? Det er bedst at sige farvel tydeligt og roligt, så han ved, at du går, og at du kommer tilbage senere. Ja, det giver mening. Vi hjælper gerne med overgangen, hvis det bliver lidt svært. Det er godt at vide. Hvor længe synes du, han skal være her i dag? På den første dag er det ofte en god idé med en kortere dag, så han ikke bliver for træt. Det havde jeg også tænkt. Måske bare et par timer til at starte med. Det lyder som en rigtig god plan. Hvis det ikke går så godt, ringer I så til mig? Ja, selvfølgelig. Hvis han bliver meget ked af det eller har svært ved at falde til, kontakter vi dig. Tusind tak.
Det gør mig meget mere rolig. Det var så lidt. Vi skal nok gøre vores bedste for, at han får en tryg start hos os. Tak fordi du så med. Vi ses i den næste video.